Jakob, why are you keeping coming back to this festival especially? Awesome, Alan asks us, and yeah, he always received this very well, you know, and it's always fucking cool. It's like a family festival. Yeah. Videre Killing, og du ser fucking Metal Tone backstage! Var det her fedt? Altså, er det bare another gig, eller er der et eller andet med heavy akker? Det var en milepæl, tror jeg. Du ved, akker i dag, København i morgen, ikke? Berlin søndag, eller hvad fanden? Nej, det er i morgen, det er søndag, ikke? Ej, for helvede, man, det var da pishamrende fedt, man. Det var lidt, som jeg sagde til de andre indlæg, kraftigt blev drømt om det her, siden jeg startede med at gå til heavy akker, det var at så spille her. Og det der med at så komme herover og så stå sammen med familie, som det jo nærmest er, og man står og kigger ned, ikke? Det er ligesom at se fætter og kusiner dernede. Ja. Altså. Hvad siger I andre? Jeg har aldrig været før, men jeg kan godt følge ideen med at ville spille til en konfirmation eller hvad. Vi er nogle af dem fra Crow Cell, og I ser Metal Zone. Backstage. Vi er samlet. Nej, fuck det. Vi er klæder øjne. De der 10 minutter. Fuck dem. Så allerførst, vi er jo på Heavy Akker Metal Fest, det hvad? Og allerførst så vil jeg selvfølgelig gerne høre jer, hvorfor spiller I her, for er det tredje gang? Tredje gang. Ja, hvad er det, der er så fedt ved den her festival? Der er ikke noget, der er fedt her. Nej. Der er pisse gode hyre, altså. De betaler helt vildt, og millioner ruller ind. Vi ruller i mønt. Altså, jeg vil jo sige, at Metal Magic er Danmarks bedste havefest, men der er i hvert fald kommet en kæmpe konkurrent heroppe, og det er jo Vesterhavets bedste havefest, kan man næsten kalde det. Wax eller Gnosk? Gnosk? Vi ses derude lige pludselig. Ja, baby. Lige mod Johnny. Hej.